Velkommen til Idas jul. Velkommen til et Engineering Society og et renere, rigere og mere intelligent samfund, der kommer os alle til gode. I fremtidens globale økonomi er Danmarks velstand vores fælles ansvar. Succesen kommer med teknologisk viden og innovation. Med de værktøjer, vi skal have for at opnå vækst og nye arbejdspladser til at fastholde vores levevis. I Ida tager vi ansvar for at være med til at løfte opgaven. Vi blander os i debatten og brænder for at sikre de rammer, der skal til for at komme i mål. Og vi samarbejder med alle, der deler vores ambition. Dagligt arbejder vores medlemmer som blandt andet konsulenter, forskere, udviklere, beslutningstagere og projektledere, og som selvstændigt erhvervsdrivende med at lykkes i en verden præget af muligheder. Og for vores alles skyld. Glædelig jul, og tak for, at du også er med til at give de gaver, der gavner os alle, nu og i fremtiden. Ida, viden der styrker.